Og det var altså så. Ej. Det var Jan. Velkommen til Det Lyserøde Køkken. Det Lyserøde Julekøkken. Mit navn er Didi. Og mit navn er Jan. Og vi er nået til den 5. december. Ja. Jamen, vi må bare se. Vi skal bare prøve at se, hvad vi skal have. Det er, er det flygel? Det er, tror jeg. Flygel, jo, flygel. Det er flygel. Er det, men hvad er det så i det her? Altså, vi ved jo faktisk ikke, hvad det er, at der er i vores lille pakkekalender. Mm. Her, de her 24 dage i julemåneden. Men, er det rød sodavand, eller er det flygel? Det er Red Bull. Red Bull? Ja, det er Red Bull. Er det altså Red Bull med melon? Nej, jeg tror, det er Red Bull. Jeg tror, det her det er det, du kan smage sammen med Red Bull. Nå, så det her det har været nede i? Det her det er nede i, tror jeg. Men jeg synes ikke, man kan smage. For jeg sagde det, og Red Bull er jo krudt. Nej, det er det ikke. Nå, så vi tager den. Er det, og det er... Er det, jeg ved ikke. Kom an. Og så den anden vej. Det er nok den anden vej. Ja. Det er jo sådan totalt sådan noget skibums-agtigt, halløj. Ja. Men vi tager den sådan her. Skål. Det er helt sikkert Red Bull, der er i den der. Ja. Det kan jeg smage. For, ja. Og den melonsmag, du får, det er sådan noget, jeg ved ikke, melonen er det, ja. Mangel på samme. Jeg vidste ikke, at den her julekalender, det var sådan en gættekonkurrence om, hvad fanden er, vi drikker. Men det smager godt. Er det måske meget godt, at vi lige får noget Red Bull til sådan at holde energien oppe? Altså, men du er ikke til Red Bull. Smagen er fin, men duften, det er ikke lige der, jeg er. Jeg elsker Red Bull. Altså, jeg synes jo reelt, altså hvis jeg skal være ærlig, det dufter af bræk. Så altså, det skal være helt ærligt. Du synes, det lugter af bræk? Ja. Jeg synes jo ikke, der er værre end at sidde i den der bil, og så er der en, der åbner en Red Bull ved siden af en. Mm. Altså, det er næsten den værste duft, der findes. Vi skal jo åbenbart tømme glasset. Ja. Det var du alligevel god til, selvom du synes, at det smager bræk. Ja, men jo hurtigere kommer ned, jo hurtigere slipper jeg bare smage på det igen. Altså ud over champagnegløkken, så det her nok det, jeg sådan, mest sådan, har været pleased på. Sådan. Og der synes jeg, at tequilaen var det bedste. Ja, og den var også god. Men det her, det var koldt, det var rart, det var ikke så sprittet og sådan nogle ting. Så vi siger tak til den 5. december, og så ses vi i morgen til endnu en omgang Det Lyserøde Julekøkken.